Hej alle sammen, velkommen til Dansker PvP. I dag ser I Drapia 1902, Marlies 1804 og Zombiebossen spil. Det her det er ikke live. Kommentator er lavet af Drapia 1902, så lad os komme lige ind i det. Hvad er Dansker PvP egentlig? Dansker PvP er den første rigtig konsistent PvP Minecraft kanal på dansk. Tror jeg i hvert fald. Hvis der er en anden en, så sig det endelig, fordi at så har vi nogle rivaler. Men vi er faktisk også på en måde sådan, vi er inspireret af sådan andre kanaler, som der laver det, som der ligesom også grupper, men vi er bare på dansk. Så lad os gå hurtigt ind i spillet. Jeg spiller som miner. Marley spiller som Stomper, og Peter Emil spiller som Explorer. Så lige hurtigt, så får jeg noget sten med min miner kit, og så leder jeg efter zombiebossen. Så ham prøver jeg at finde, mens Marley han får noget træ og gør sig klar der. Så ja, så der er han. Og så giver jeg mit sværd. Så nu har jeg et sværd tilbage, men det er helt fint, fordi vi tæver dem, okay? Vi tæver en masse. Men bare se med. Så nu, når jeg har givet alle nogle svampe, så gør jeg bare klar til at få nogle svampe. Og ja, det går vel egentlig meget godt. Jeg får ligesom 20 eller sådan noget der. Jeg ved ikke helt. Men det bliver faktisk... jeg får faktisk ret mange, og så får jeg også noget træ. Så det er faktisk ret dejligt, at jeg får gjort det. Fordi det er sådan nogle ting, som man faktisk ikke gider at gøre, men som sker alligevel. Så ja, nu går jeg herhen og får nogle flere svamp. Altså, jeg får bare masser af svamp, virkelig. Det er sådan, det sker. Men vi så også den her ravine, som vi gerne vil hen til, og få det jern, der er der, fordi det er noget, det er noget, som der kan gøre os ret gode, eftersom vi også er et hotkeying hold med 3, ja vi er 3 hotkeyer, tror jeg. Jeg ved faktisk overhovedet ikke. Ja, vi er 3 hotkeyer. Men der er faktisk, jeg tror faktisk, der er 2 andre medlemmer i Dansker PvP. Men i dag så er det kun lige os, der spillede. Og det kunne faktisk også nogle gange være, at det er de andre, som der laver film. For vi behøver faktisk ikke engang at være på hold. Det kunne faktisk måske også være, at Zombiebossen eller Marley laver nogle film selv. Sådan så vi bare kan være aktive på kanalen. Det gælder bare om at blive ved med at have film op til kanalen. Så ja, her får jeg bare noget træ, og det er kedeligt, men det skal jo gøres, hvis man skal have suppe. Så det får jeg gjort lige her. Vroom. Så får jeg nogle bowls. Så får jeg lavet noget suppe. Det er et godt suppetrik det der, som I ser lige der. Og så har jeg suppe nok. Så jeg drikker lige noget, så jeg kan komme i gang. Og så skal vi ned i ravinen. Marley er allerede dernede, eftersom han er stomper, så det er faktisk ikke sådan et stort problem for ham. Og jeg gør næsten det samme. Så nu ser I bare mig super hurtigt for jern, fordi at det vil vi bare gerne. Så det er faktisk noget, som der er virkelig vigtigt for mig. Det er, at hvis man har jern, så bliver det meget hurtigere nemt for en at hotkey, og hotkey det er faktisk nok den vigtigste teknik, at man kan i Minecraft Hunger Games. Så ja, nu får vi bare noget med jern. Jeg har ikke rigtig nogen kommentarer, det er derfor at jeg ligesom bare siger nogle ting, sådan så jeg er opdateret på, hvad der sker. Og så lige pludselig så siger jeg, Jamen, tag mit sten, tag noget kul, tag mit jern.
Og så kan vi komme i gang med at smelte. Så ja, så får jeg noget mere jern. Og når jeg spiller med Mickey Mouse, bare fordi at hvem end der tror, at Mickey Mouse er en overvurderet mus, så er han faktisk den mest undervurderede terrorist, som der nogensinde har fandtes i hele verden. Han er selv værre end George Bush. Så ja. Det var lidt mærkeligt, men det er sandt. Så Mickey Mouse, han gør så helt klar, altså mig. Når jeg mener Mickey Mouse, så mener jeg mig. Så jeg får noget mere sten, så jeg kan lave et til loven, som jeg faktisk overhovedet ikke rigtig har brug for. Så siger zombiebossen, at han har fundet noget jern. Så jeg kan ikke rigtig se det. Så jeg går bare op til, hvor han stod, og så ser jeg det åbenbart, men jeg kan ikke rigtig se det nu. Men jeg finder det åbenbart, så det er jo fint. Så får jeg det jern, og så putter jeg det tilbage i dag. Og det er faktisk ret lang tid, vi er nede i ravinen. Så vi gør os faktisk bare klar til at kæmpe, og vi er, selvom vi ikke har bevist det endnu, så er vi faktisk 3 super gode hotkeyer. Og jeg tror at Marley han kan dropkey, eller quick drop. Og Peter Emil, nej, zombiebossen hedder Peter Emil, okay. Så zombiebossen, han er i hvert fald også ret god. Jeg er sådan den, jeg vil måske sige, at jeg måske er den dårligste. Jeg ved det ikke. Altså jeg ved det ikke. Jeg ved i hvert fald Marley han er den bedste. Jeg ved ikke hvem der er bedst af mig og zombiebossen. Men så går vi i gang. Så skal vi ud herfra. Og yep. Men så ser jeg noget dirt falde ned. Og så er der åbenbart en eller anden som der har jern chestplate og nogle ting. Så vi slås og vi slås og vi slås. Det er sådan noget som man bare elsker. Der hvor man spiller PvP. Så får jeg ham faktisk. Jeg får ham faktisk dræbt. Så det er godt. Jeg elsker at dræbe. I Hunger Games. Også rigtigt, men det er en anden historie. Så er jeg faktisk klar. Jeg har ikke så meget suppe. Jeg er nok, fordi vi er ikke så mange spillere igen. Så nu, ja. Nu skal vi bare ud i ravinen. Vi vil ikke blive bagangrebet flere gange. Men som I kan se, så er vi alle sammen gode nok til at forsvare os. Så bliver vi angrebet af en hel masse monstre. Og der er faktisk kun 5 spillere tilbage. Og på det her tidspunkt, så føler vi os næsten stensikre på, at vi vil vinde. Og så er der faktisk ham med sådan en angriber. Zombiebossen. Men som I kan se, så det lidt mærkeligt ud. Jeg fatter faktisk ikke, hvad der foregik. Men mig og Marley, vi så ligesom fast på samme tid, og det fungerer bare ikke rigtigt. Så ja. Vi drager videre, og der er faktisk kun 1 mere spiller end os. Og når der kun er 1 mere spiller end os, så betyder det, at man kan næsten sige, at vi har vundet. Men så kommer det her op, der hedder Feast, og alle elsker Feast. Men når der kun er 1 spiller tilbage, så siger vi bare, vi vil gå hen mod ham. Og hvis han tager ved Feast, så er vi jo allerede derovre. Men hvis nu han ikke er over ved Feast, så har vi jo alligevel dræbt ham. På en måde. Ish. Men mindre han har fuld jern, eller fuld diamant, eller hvad end man har på det tidspunkt. Så ja. Så vi er 3 mod 1, og det er godt. Og så finder vi faktisk Feast. Så han er over ved Feast. Han er bare oppe i et tårn. Hurra! Så, nu når vi er derovre, så er jeg faktisk ret sur. Ja, indrømme. Så, altså jeg var lidt sur, men vi fik lavet den af spand, som jeg vil prøve at fylde med vand. Men jeg kan altså ikke rigtig finde vand. Og det gør det faktisk super irriterende.
først og fremmest, fordi at han kunne være Endermage, og hvis han er stomper, så er vi helt sikkert døde, men vi skal bare nakke ham. Altså det er det allervigtigste. Altså det er lige meget, hvem vinder. Fordi vi sagde, at hvis vi nu var ikke så mange tilbage, så var det zombiebossen, der ville vinde. Fordi det er ham, som der er mindst vundet af os 3. Så laver vi nogle ting, altså nogle økser, fordi at, det var fordi, at vi tænkte, at hvis vi nu kiggede i de der chests der, så ville han nok finde et godt tidspunkt at stompe os på, så vi ville lave økser, og så kunne vi shift og få tingene alligevel, så det er faktisk noget sådan, det er et trick, som der faktisk virker rigtig godt. Det vil jeg foreslå til jer, som der ser, og hvis I nu ikke ser, så kan jeg jo ikke foreslå det. Så ja, nu siger han bare en hel masse ting, og vi kan se, at han faktisk lyver, fordi han siger, at han har 4 liv tilbage. Men han har faktisk, lad os se, han har faktisk 8 liv tilbage. Så det beviser faktisk, at han lyver. Så derfor så han også sagt, at han var explorer. Så vi stoler faktisk ikke på ham længere. Så vi gør os bare klar til Feast, så vi tager de ting ud, som vi ikke har brug for. Det er noget, som vi altid gør. Og så står der faktisk en creeper på Feast, som der er faktisk lidt ironisk. Fordi så vil ingen af os gøre hen. Men så fandt vi ud af, vi ville vinde, fordi at hvis han nu, altså seriøst, hvis han nu stomper en af os, så vil han ikke kunne komme op igen. Og så vil vi dræbe ham. Og vi tænkte bare, at så han vil ikke stompe os. Og vores tanke. Men vi gik lige ud på en test, og så prøvede Marley lige at se, om han ville. Og man kan bare se, at han vil, men han får det ikke gjort. Og så tænker jeg, så kommer zombie-bossen ind og nukker nogle ting. Og så går jeg ind og nukker nogle ting. Og finder, hvad jeg har brug for. Der er faktisk nogle gode ting her i. Og så får jeg faktisk, men som I kan se, så får de nogle ret gode ting. Men altså, vi kan ikke rigtig bruge tingene til noget så meget. Så vi går ligesom bare videre og ja, gør os faktisk bare helt klar til den nye kamp. Men jeg siger faktisk, at der er en enderperl, og Marley er jo stomper, så han har ingen risiko. Men vi finder stadig noget vand, og vi tænker, at vi bliver nødt til at være helt sikre, men så falder jeg ned i det der hul, creeperen lavede. Det er lidt mærkeligt, men det gjorde jeg. Så det her, det er faktisk lidt sindssygt, fordi så får Marley ham rent faktisk. Og ja, så vi har vundet. Men nu kommer der faktisk bare, lad os se, 3 unødvendige minutter, hvor vi faktisk bare laver mærkelige ting. Vi faktisk er lidt mærkeligt. Ja, det er meget mærkeligt. Men vi siger, at vi skal gøre tricket med, at mig og Marley eksploderer hinanden. Og så ja, så vil vi give zombiebossen det er den her omgang til at vinde. Men først så tjekker jeg lige, om der overhovedet ikke er noget mere diamantarmor, bare fordi jeg kan godt lide diamantarmor. Så jeg får faktisk noget mere stik. Og så kommer en creeper faktisk og eksploderer mig. Og jeg bliver faktisk pænt forskrækket. Jeg kan ikke lyve om det. Men ja, så er der ikke lang tid tilbage, før vi begynder de sidste dødende. Så vi kaster bare alle vores ting ud, bare fordi, sådan så vi ved, at vi ikke kan snyde. Men det eneste, jeg kaster ud, det er min stik. Tror jeg. Og for et sekund, så tænker jeg, måske skal jeg have min strength potion, bare fordi jeg kan godt lide strength. Men nej. Vi har lovet at give zombiebossen vores win. Men se her,
Se lige, hvor mange gode ting der er. Altså, hvis du spørger mig, så ligner det bare et drømmested, ligesom for en eller anden tower. Bare lige hoppe ned i. Men ja, så vi bliver nødt til at stræbe os. Så Martin er allerede hoppet i. Og vi er faktisk bare sådan et spørgsmålstegn. Men ja, der sker faktisk ikke så meget. Sådan rigtigt. Så han tager af hans armor, og så går vi ned. Vi går ned nu. Jeg går. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der fungerer. Hvad der foregår her. Alt hvad jeg ved er, at der er et unødvendigt minut brugt af film, som vi bare gør af en eller anden dum grund. Og hvorfor vi gør det, skal du ikke spørge mig om. Men vi gør det. Så lad os bare få det gjort. Så zombie-bossen, altså, ja, så, ja, nu sker det. Så nu hopper zombie-bossen i, nej, det gør han ikke. Hvornår sker der noget? Der, nu hopper han i, og så hopper jeg i, og så sætter han ild, og så hopper han ud. Og så er jeg den første, der dør. Og så dør Marley 1604, og så vinder han. Så god game. Tak fordi du så, og ses i næste episode. Bare subscribe. Og ses næste